Kom så nu derinde. Nå. Jeg er ikke så god til ikke at blive klistret ind. Lidt. Hvad siger du? Det er ikke fint nok. Ja ja. Bare her.
den kan du hive ind. De går lidt op og tager i tasken, jo. Det er dejligt at have sammen med dig, når sådan nogle ting bare sker her.